Så var det lidt Yu-Gi-Oh! Yu-Gi-Oh! Yoga mama! Anna, vi skal finde et nyt sted. Yes, please. I nærheden. Ja, eller langt væk. Hvad med? I'm so excited. I just can't hide it. Skal jeg ordne hår? Så gør vi Lærke klar. Og hvad skal jeg gøre? Ja, gør sådan der. Nå nej, vi skal have ørerne med her. Forstår. Jeg føler bare ikke, det her kommer til at fungere. Skal jeg ikke helt gøre det, fordi jeg kan allerede sige nu, at det her falder af. Hvad fuck laver Anna! Ej, kan du ikke bare have det i en knold? Oh my god. Ser det fedt ud? Okay, jeg får lige sådan her. Lige match det. I dag. Okay, jeg ved det. Cool. Kan du hjælpe mig nu? Yes, come here. Ja, for lige sådan, der skal ikke være noget håragtigt. Knollen skal være mit hår. Hvordan gør folk det her? Anna, jeg tror, du har misforstået noget. Skulle håret ikke være din knold? Men det var det, jeg prøvede før. Okay. Det kan jeg godt lade sig gøre. Hvor er den? Hvor er spidsen af tørklædet her? Jeg ved godt hvad. Jeg ved præcis hvad. Kan du se det? Ja. Det her er i hvert fald lige så cool, hvis ikke. Ja. En enøjning. Bro. Anna! Jeg bliver sur. Ikke blive sur over det, Lærke. Så må du smide det ud. Nej, giv mig det. Det er ikke fordi, vi har meget privat liv. Tænk bare på de tre musketeer. Tre. Ja, ej, men det er ikke fordi, vi har meget privat liv her. Men det behøver vi sgu heller ikke. Morgenmad. Og igen vegan. All weekend, og jeg er bare vegetar med rigtig meget ost i dag, åbenbart. Vi har lige læst om human, hvad hedder det? The human design. Ja, og vi har fundet ud af, hvad vi faktisk er. Jeg er en manifested generator, og Anna er generator. Så kan jeg sætte lidt om det. Nå, så spiser vi noget. Så er vi på vej mod Krummelanke. Vi er ankommet til destination. Og vi skal have det lidt luksus med alle mulige slags bær. Ja. Og nu har vi sat os her, fordi Anna virkelig gerne vil høre en flok spider og synge næste nummer. Så vi venter lige, til vi går i gang. Jeg tror, de starter nu. Vi dropper at bade. Det er fucking koldt. Men vi har fået bikinien på og sidder i morgenkåbe og ja, nyder livet. Livet. Mig og Lærke har en lidt mere spirituel dag. Lærke har taget tubaen på. Nu vil jeg tune ind på Lærke og se, hvem hun var i sit forrige liv. Bare lige. Det er ikke en evne, jeg har, eller noget som helst. Det er bare lige for at prøve af og se, om jeg kan. Så Lærke, du skal åbne den energi op for mig. Jeg fornemmer to personer, du har været måske. Sådan både en ældre mand,
Ja, ej, sjovt, jeg sad og tænkte på Albert Einstein. Jeg ved ikke, om jeg fornemmer ikke, at det var ham, dog. Fortæl, hvad vi er. Jeg kan kalde dig for Jens, min mor. Du hedder Hansi. Du har en flyvet Hansi. Ja tak. Tjek den lige. Jeg har lagt. Hansi, jeg tror, du kunne græde dig den med munden. Det er ikke dårligt. Det ligner et kæreste, bare du går. Det tænkte jeg gør over. Lad os stoppe med det. Kan man godt tisse i vandet deres? 100%. Det har jeg da til. Nej, nej. Fresh dinner. Nej. Gratis vand på en anden sød tjener. Krummelanke. Jeg elsker virkelig, hvordan du er så begyndt at elske at dokumentere. Nu kan vi sove ved Krummelanke, og så i morgen så skal vi op og lave Yu-Gi-Oh! Yu-Gi-Oh! Yoga, yoga. Og så skal jeg løbe en tur hele vejen rundt om den kæmpe sø, vi har her. Og du skal lave yin-yoga med mig. Vi har jo læst om human design i dag, og Lærke er en manifestor generator. Jeg er en generator. Lærke har behov for noget yin-yoga i sit liv, stod der i for, altså sådan, ville være godt for en manifestor generator, så i morgen laver vi noget yin-yoga. Ja. Det kan vi lige se, hvad.